Ja, velkommen til talkshow-programmet Seriøs Søndagsbajer. Jeg er jeres vært i dag, Juan Carlos Jr. Og i dag har vi valgt at fokusere på emnet konkurrenceevne. Og begrebet konkurrenceevne, det kan anvendes om et lands muligheder for at afsætte sine produkter i konkurrence med andre lande eller andre virksomheder. Og selvom konkurrenceevne, det er et hyppigt brugt ord i den økonomiske og politiske debat, så er der ikke helt enighed om en entydig definition. Så for at få en klar definition på begrebet, og få et indblik i det store hele, så har vi i dag gæster fra tre forskellige lande, som vil fortælle lidt om deres syn på lige netop det her emne. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Og ja, velkommen til jer begge to. Tak skal du have. Og jeg vil starte med dig, Sheikh Omar El Haddadi. Ja, tak. Hvilken form for konkurrenceevne bruger I jeres land? Er det mest prisfokuseret, eller er det mere strukturelt? Jamen, nu kommer vi jo. Saudi-Arabien, det er jo et land, som er præget af meget uro. Meget korruption, altså vi ligger lige knudepunktet der i Mellemøsten, hvor alle lande omkring er stjålet af krig. Så ud fra set, der ser vores land fint fungerende ud, men det er et land fyldt med korruption. Så vi benytter os egentlig af den mere prisfokuserede konkurrence. Vi har blandt andet gæstearbejdere for lande som Bahrain, der arbejder for os der for at producere billigere, fordi Saudi-Arabien, vores kultur i Saudi-Arabien, den er, jeg ved ikke hvad man kan kalde det, men vi bruger ikke så meget den strukturelle i hvert fald. Det tror jeg godt, vi kan konkludere. Okay. Men så hvilke faktorer sådan, ud fra andre lande påvirker jeres konkurrenceevne? Jamen nu er det lige før, at vi er et land, der er præget uro, så altså, Saudi-Arabien de søger væk fra vores standard for at få en bedre uddannelse. Og de fleste af dem, de kommer altså ikke tilbage. For eksempel, de bor i Danmark, der er også mange, der flytter til USA, fordi muligheden simpelthen er større. Så ja, vi lever højt på vores olie dernede der, men det er så også det eneste. Vi har ikke en særlig god infrastruktur i det hele taget, uddannelsessystemet er næsten eksisterende. Så det er vel det. Ja, tak. Og også velkommen til dig, Wang Li Chang. Og hvad med jer i Kina? Hvad er jeres syn på begrebet konkurrenceevne? Jamen altså, Kinas økonomi, den er jo voksende, og den har hele tiden været god til at producere billigt, men er det ikke rigtig mere i takt med, at vores middelklasse stiger, og derfor skal vi bruge nogle bedre lønninger, så det begynder at blive dyrere at producere det. Og derfor er der mange af de udenlandske virksomheder, der trækker sig ud af vores land, og på den måde så mister vi lidt, vi falder lidt i vores konkurrenceevne. Vi er en del af BRICS-landene, sammen med Rusland, Brasilien, Indien og Sydafrika, og er derfor en af de mest magtfulde økonomier, der findes i verden sammen med USA. Saudi-Arabien er de mest magtfulde økonomier i verden. Ja, den tager vi lige på et andet tidspunkt. Det er fint. Så vi har meget skulle få sagt i forhold til konkurrencen rundt om i verden, da vi er en meget vigtig økonomi. Ja, men så vil jeg sige tak til jer begge to. Og vi vender tilbage lige om lidt. Ja, og nu går vi lige op i baren, hvor vi har, og vi har Peter Nielsen siddende, som er talsmand for den danske nation for fremgang, DNF. Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen af i orden, kan man få det. Og Peter, ifølge en ny rapport fra det schweiziske institut for Management Development, så er Danmark stedig karakter, så nu ligger Danmark nummer 8 i verden. Hvad skyldes det? Jamen her i Danmark, der har vi nogle af de bedste forudsætninger for at have strukturelt konkurrenceevne. Det skyldes blandt andet, at vi har den tredje bedste infrastruktur her i Danmark, og så ligger vi nummer 1 på det grønne område. Så vi har en rigtig god mulighed for at udvikle og være innovative. Da vores konkurrenceevne for priskonkurrence, den ikke er så god, og disse produkter til at blive outsourcet, så lægger vi meget vægt på, at vi har den her offentlige sektor,
og nogle institutter, der giver noget hjælp til, at vi kan få nogle nyopstartede virksomheder, som kan være innovative og lave nogle nye produkter, så vi kan komme ud på verdensmarkedet og eksportere vores produkter eller idéer. Ja. Som så måske kan blive outsourcet senere hen, men ellers kan bringe et formål ind og skabe en fremgang. Det er nok det, der primært støtter vores konkurrence, når vi er så god, som den er. Ja, det lyder også meget godt. Ja, og så har vi selvfølgelig også vores uddannelsessystem, som er stigende og bedre og bedre, og vi bliver klogere og klogere, så vi får et højt uddannet samfund, og derved giver vi også udvinde nogle bedre produkter. Ja, tak. Så siger vi tak til dig. Ja. Næste skole. Ja, og her til sidste programmet, som vi gør hver uge, så slutter vi jo af i baren med en lille søndagsbajer. Og så hvis der nu er nogen, der har noget ekstra, som de ikke fik sagt før, så er det jo nu, der er tid til det. Og jeg har taget en tænk på, hvordan fremtidsudsigterne for konkurrenceevne på verdensplan det ser ud, og hvordan det kommer til at se ud. Ja. Jamen, altså de sidste 10 år, der har den økonomiske vækst i Brasilien og Rusland, Indien og Sydafrika, og især Kina, ændret markant på magtforholdene i den internationale politik og økonomi. BRICS-landene er allerede nu blandt verdens største økonomier, og deres areal udgør faktisk tilsammen en fjerdedel af jordens landsareal. Og de fem lande huser tilsammen 40% af verdens befolkning, og står omkring 20% af verdens økonomien. Okay. Ja, jamen, jeg tror, at i fremtiden, der kommer vi til at se en lang række insourcing i allerede udviklede lande. Fordi at meningen, altså med konkurrenceevne, der hænger det jo tit sammen med lønomkostninger. Så enhedsomkostninger, eller de her lønomkostninger, det vil sige, altså, hvor meget du betaler for at få et produkt lavet, så det vil sige produktion, produktivitet mod løn, den er svingende, fordi BRICS-landene har stigende lønninger, og deres produktivitet, den er stadigvæk ikke lige så høj, som vi måske har i Danmark. Så hvis en person i Danmark vil kunne producere, eller have en tre gange så stor produktivitet i forhold til en i Kina, men kun en i Kina kun har halvdelen af lønomkostningerne, så vil det betale sig mere på lang sigt at have sine produktionsfaciliteter i f.eks. Danmark, da vi er mere produktive. Så jeg tror, at der vil komme et stort skift over i, om man outsourcer sig, hvad for nogle lande man outsourcer sine produkter til, eller sine produktionsfaciliteter. Mm. Jamen altså, jeg tror, hvis man nu skal snakke lidt uden om BRICS-landene og I-landene, så bare fokusere lidt på U-landene, som f.eks. Saudi-Arabien, så tror jeg, at det aller vigtigste for, at vi kan få en forbedret konkurrenceevne i fremtiden, det er helt klart, at infrastrukturen bliver bedre. Altså, vi får muligheder for at få nogle bedre uddannelser, f.eks. ved hjælp af tiltag for en given dansk regering. Det tror jeg, at det er det, der bliver epokegørende på fremtiden, helt klart. Ja, og så med den sidste kommentar, så var det alt det tid, vi havde i dag. Så jeg vil bare lige slutte af med at sige Allah Akbar og skål. Og skål. Og tak fordi I gad at komme. Skål. Skål. Ja, okay. Ikke. Tak for i dag.